har vi Flame Action Charmander fra Pokémon. En super flot bamse på ca. 30 cm. Flame Action, det er en interaktiv bamse, og nu skal I bare se, hvad den kan. Den kan både lyse i halen og lave ild i munden og være rigtig sød. Charmander her, den bruger AAA-batterier. De medfølger, men husk at købe ekstra, så I ikke løber tør. Find den og alle de andre Pokémons på plysdyr.dk.